Halløj, og velkommen til den her spooky episode af The 64, hvad vil jeg sige, men af dværggrisene. Wow, det var spooky. Der kom tunen med op. Piu, au. Lille lifehack fra Rasmus her. Lad være med at lyse dig selv i øjnene med lommelygte, det går ondt. Og hvor gammel var det lige, du sagde, du var? Hvad er Rasmus? Jeg er ligesom loggeren, jeg fortæller ikke min alder. Det skal I selv gætte. Ja, er vi klar til noget kaffe-kar? Kaffe-kar, jeg har fået kaffe, jeg har ikke fået kaffe. Hallo, dværgrise. Velkommen til vores server Let's Play. I dag skal vi bygge... Vi skal lave en masse blokke. Og så skal vi smadre hinanden med de blokke. Til døden. Nå, jeg tror du sagde flokke. Tænk, hvordan fanden har du tænkt dig at smadre hinanden med en blokke? What? Jeg sagde blokke. Ja, når vi møder folk på gaden og står og blokker, så løber vi bare hen og smadrer dem. Yeah. Det var en prank! Hallo, dværggrise. Velkommen til vores server Let's Play. I dag skal vi bygge Slenderman med sin Slenderpick. Hallo, dværggrise. Velkommen til vores server Let's Play. I dag skal vi bygge en clown, som faktisk er Yvonne. Hallo, dværggrise. Wow, du er virkelig god til at ramme lige, når jeg skal til at læse op. I dag skal vi bygge en ny dværggrise-video, der ikke engang er tæt på at være lige så god, som man havde håbet på. Sådan den der, der giver mest mening. Ja. Rasmus, du er... Yeah. Yeah. Ved du, der er der også fik pointet. Ja, og samtidig med, det er sandt. I ny Horrorwing-sæson spiller Rasmus og Vicky et spil, hvor de møder Blank. Han er hjælpig, eller hvad? Hvad? I en ny Horrorwing-sæson spiller Rasmus og Mickey et spil, hvor de møder Rasmus på kokain. Eller hvor de møder Morgan Freeman på helium. Eller hvor de bare møder Henriette. Jeg ville forestille mig. Og hej, drenge! Er I okay? Oh, fuck, det er politiet! Vi ved, du er blank på dig! Oh, fuck, det er politiet! Vi ved, du har en chili, der smelter din indvold og får til at skide slim på dig! Oh, fuck, det er politiet! Vi ved, du har en fidget spinner, der er i stand til at splitte tid og rum og afsløre porten til paradis på dig! Åb op! Det er politiet! Ved du, at det er skjult i kameraet, så kan man også en fanfug på dig. Rasmus kan ikke se uden en kartoffel med ledninger i, som nogen måske kalder for en computer. Rasmus kan ikke se uden en dværggrisevideo, som holdt sig med i for at gøre knap så lort. Rasmus kan ikke se uden en pigtegning i panden. Jeg kan godt lide det, når det er sådan et magisk symbol, jeg blev så tegnet i panden for at kunne se. Hey Holst, vidste du, at Blank ikke har nogen hjerne? Hey Holst, vidste du, at Two Girls, One Cup ikke har nogen hjerne? Hey Holst, vidste du, at Molly, den lille buff, ikke har nogen hjerne? Hey Holst, vidste du, at Henriette, psykopatiske Batman, ikke har nogen hjerne? Lad ham lige, Henriette. Jeg slår det ihjel. Nej, hjælp. Rup mig til at blank med blank. Jeg har fire kort. Jeg overvejer at vælge til den sidste. Jeg ved bare ikke hvilken. Okay. Og må du okke og gokke den, som man siger. Jeg vælger pik. Okay. Okke og gokke og klokke, jeg vælger pik. Ruben irriterer han irriterer min hals, det er åbenbart. Ruben irriterer Holstedt screenscreen-spøgelse med moin, moin, moin. Ruben irriterer Ruben med alkoholikeren også. Ruben irriterer Egon Olsen med din mors røv. okay. Jeg kan bare lide din bors røv. Kan du godt lide hendes bors røv? Jeg savner det her, gutter.
Min største drøm er at give Hatsune Miku og en luftbøsse, som faktisk skal bøsse et kys. Hvad? Det har jeg aldrig hørt før. Så er det humor, han kysser noget. Min største drøm er at give Mikis fucked up ansigt og en ækel mutant, der lavet ud af en gris og en lille menneske et kys. Min største drøm er at give Pepsi Max og Poopface den ultimative fjende et kys. Det var også være nogle underlige drømmer her, at give Pepsi Max et kys. Ja. Jeg ved godt, hvem der har den, altså. Jeg ved ikke lige, hvorfor Holst drømmer om at kysse Poopface også, men Rasmus' yndlingsvåben i Inside Gungeon er blank, som skyder med blank. Jeg kan godt lide den der kamp på. Rasmus' yndlingsvåben i Inside Gungeon er en fuck unicorn, som skyder med Minecraft Noob Mods. Rasmus' yndlingsvåben i Inside Gungeon er Mikis røg, der strammer, som skyder med Mikis ørekancer, som man kalder for musik. Rasmus' yndlingsvåben i Inside Gungeon er Moin, som skyder med Demonetized. Den er god, den der. Ja, jeg hader dig, Rasmus. Miki købte blank fra eBay, men de lavede en fejl og kom til at sende ham blank. Miki købte en valp, som nuttede, at den får dine øjne til at springe i luften fra eBay, men de lavede en fejl og kom til at sende ham Rasmus uden briller på. Miki købte en dværggris fra eBay, men de kom til at lave en fejl og kom til at sende ham pik. Miki købte en fræk Hello Kitty BH fra eBay, men det lavede en fejl og kom til at sende ham det hipste lort Rasmus lytter til. Jeg kunne godt forestille mig, at Miki købte sådan en Hello Kitty BH. Må man tage blank med en... Ja. Ja, vi kender sangen. Ja. Må man tage Despacito med sig ind i himlen. Han er sød, og den har været min bedste ven. Bedste ven. Må man tage dab med ind så ind i himlen? Det må man i hvert tilfælde ikke. Til hvert tilfælde. Må man tage en åndelig substans, men kan kun køre på at mudre med sådan i himlen? Han er sød, og den har været min bedste ven. Hvad sagde du? En åndelig substans, man kun kan håbe på at mudre. Oh shit, det er meget lige runde, vi har den her gang. Ja, faktisk. Når Yvonne drømmer, så drømmer han om... Jamen, den er jo lige taget. Det er sgu bare den der. Ja, præcis. Når Yvonne drømmer, så drømmer han om Rasmus Røvplov. Når Yvonne drømmer, så drømmer han om en smæk i numsen med en brændnæl. Når Yvonne drømmer, så drømmer han om, at alle 200 skumfiduser brækker sig, når man siger Chubby Bunny. Nej, altså, hvad finder du drømmer om? Ja, det finder du jo ud af om lidt. Jamen, det er det selv, det er han drømmer om. Ja. Det passer. Det er canon. Det skriver ned i dværggriseloven. Hvad er det værste, du kender til? Jeg har følelsen af, at jeg skulle tilføje et joke, der bare hedder Mikis mor-joken, så Miki kan lægge den på det her kort. Nej. Jeg opdagede den her fede nye YouTube-kanal her den anden dag. Den hedder Blank. Det her kunne faktisk godt være YouTube-kanal-navn. Jeg opdagede den her fede nye YouTube-kanal her den anden dag. Den hedder Ud at skide midt i optagelsen. What the fuck? Det er ellers stadig synes jeg faktisk også, det kunne være et godt kanalnavn. Nej, ja, det lyder som sådan et godt shitposting-navn. Nå, den hedder Boobies, eller den hedder Holstiette? Yeah! Godt at se, du er enig, Miki. Det er her været bekræftet, at dværggrisene hedder nu ud og skide midt i optagelsen. Og en ny kort. Ja. Jeg har blank Martin Luther King 1963. Jeg kan godt lide, hvor simpel den her er. Hahaha.
Jeg har underbukser, Martin Luther King 1963. Jeg har verdensfred og blowjob, Martin Luther King 1963. Eller jeg har i fondens lillebror Pave. For en kidnapper, mand. Hvorfor skal en kidnapper Pave? Så lad nu være med at dø, nu har vi kvinden. Ja, ja. Jeg kan huske, at jeg lærte om den tale i skolen. Svøm, Miki. Svøm i de små blaffende mindfuck. Svøm, Miki. Svøm i de små blaffende vissen. Svøm, Miki. Svøm med mine små blaffende hung daddy 2012. Er Miki exposed? Det var bare lidt kort med mig. Fordi du er en rigtig sjov person, Miki. Det er første gang, jeg har hørt det. Det var godt. Godt, jeg var den første til at fortælle dig det så. Mikis yndlingsshow er blank. I kan godt læse kortet selv. Yeah. Fremtids Rasmus, læs kortet op for dem. Mikis yndlingsshow er blank, bob, blank, kant. Mikis yndlingsshow er holocaust bob, sten på stof og kant. Mikis yndlingsshow er Mickey Bob, møgn dig selv kant. Mikis yndlingsshow er hæng dig selv, dop svin kant. Det er fandme nogle unikke shows, du ser. Hvad er det for en kanal, du bruger? Det sådan noget Disney noget? En Nickelodeon Junior. Ash. Når Holst og Rasmus er sammen, så snakker de om blank. Sådan her, det bliver no name. Så er det Mikael, der er cancer. Når Holst og Rasmus er sammen, så snakker de om at hænge sig selv. Når Holst og Rasmus er sammen, så snakker de om YouTube vores værste fjende. Eller når Holst og Rasmus er sammen, så snakker de om Rikis søn. Der må hænge sig selv over. Yeah! Oh shit! Det er første gang i lang tid, at Henriette har vundet noget. Det er også første gang i lang tid, hun har været med. Ja, det er så ret i.